Jeg kan ikke huske beskeden, mand. Den der bilen kan noget. Den kommer lige om lidt. Hvad? Katty Bad. Tanja, prøv lige at gå 2 meter frem. Nej, jeg vil ikke kraftigt, nej. Katty Hyper. Pjatten er lyderlig. Salami. 5 gæster fik kvalme på buffetrestaurant i Aalborg. Dagen efter så dukkede kontrollørerne op. Det passer ikke. Det var ikke i Aalborg, det var i Frederikshavn. Bakteriefyldte madbeholdere, skimmelkolonier, ulækre isthandelmaskiner, støv, fedt og spindelvæv. Det var blot nogle få af de mange problemer. Hey, svejgruse! Og på ramperne! What? Hvad? Det er mig, det der! Okay, det var ikke det, okay, det var ikke det, jeg havde ventet. Yo! Fuck, de tjener! Bro, de smager for jo! What the fuck? Er klar på gameren? Prøv at se der! Hvad? Hvad sker der? Okay, det var ikke det, jeg havde forventet. Det er et statement! Det er et fucking statement! Det er hvad der sker, når man børster sine tænder. Hvad så? Nej, han smøffer dig! Fuck, han smøffer ham! Han smøffer ham der! Fuck, han smøffer! Han snyder på lagen! Nej, det er sygt det der! Altså, er det TOS det her, eller hvad? Sorry, I just can't believe it's over. Undskyld, hvad skete der der? Det er guys, der er 1100 der er med. Jeg håber, jeg er som kigge væk der. Det var da ikke noget så. Du har prøvet det der. Don't jinx it, man. Igen! Purple, why are you not helping me? Hvad fuck er det der? Hvad sker der? Okay. Hvad fuck var det, han købte? Du laver en G-streng, men så sidder den her forstreng der, den sidder bare lige i pikhovedet og skiller hovedet af, bare lige der i stregen, ikke? Og skiller dem bare af. Med sådan en G-streng, der går lige ind i, mand. Det er altså noget med noget på. Hvad så? Det kunne sgu da meget behageligt, tror jeg ikke det? Siden da er han blevet founder af Pornhub. Han er blevet pro-tiktoker, og han er user-signer investor. Og hvad står der? Astronautchef hos NASA. Nice. Hvorfor skriver folk, at Jack starter selv? Hvorfor skriver folk... Finish it. Undskyld hvad? Se mig, hvad sker der? Jeg skyder lige på ham! Ej, det gider jeg synes det ikke. Men det er så... For helvede! Hvordan kan det ikke blive mere obvious? Fucking, jeg skyder! Aimet er lige på ham! Fucking lortepistol, mand! Igen! Wow! Ej, han camper! Hvid svin! Men det kan være, du styrer forladet af. Det var fordi, jeg tog herned. Og fordi, der bliver sendt anti-sim-merch lige hernede fra. Han er ikke ansat. Jeg grev den sgu et, da. Jeg gik lige forbi her. Fyr ham. Fired will! Det er kun pæne piger, der kan gå ind i os. Se, pæne piger må også gå ind i os. Du er fucking glad. Au! Byen er den har. Byen er lige der. Nu skal vi i gang. Vil I have en ølbong? Skal I have en ølbong? Der er 2,5 i dag. Så kom! Er der en der? Bare briser. Der er nogle bag ved, der holder og venter. Ja, det går nok. Det er fandme i orden. Det er fandme i orden. Ja. Nu! Okay! Yes. Det er fandme i orden! Yes. Det er længe, okay? Vi ses, drenge!
Hvor er det fedt! Det kan han kære sig på en lejde, måske. Hvad tænder? Jeg kan tænde. Hvor er du syg! Du er så smed! Dags, der var en dansker, der vandt 25k i går ved at spille Ford. Ja. Hold kæft, den sim. Det er nederen, det der. Yo! To Rambo, man! The Terminator! Nej! Hvordan er din eksode med dig, mand? Sådan. Nederen er der. Altså, er du Rambo, eller skal du ikke fucking nægtigt? Hvad sker der, mand? Det der. Det var for sygt. Jax, du er jo fandme e-sportspiller, mand. Vi chiller big time. Stream er smadret. Jeg tror, der er nogen, der... Åh, det er lang tid siden her, mand. 4 år siden. Som er bare rigtig summit cam, hva'? Men det meningen, at man marker i fængsel, mand. Det er også uheldigt. Jamen altså, han var godt nok i... Der var godt nok nogle børn oppe i Skagen, der spurgte, hvor Mark han var. Så må jeg godt nok sige, han var i fængsel. Det forstod de ikke lige helt noget af, men Hvor kører du med, men det bliver? Så er der kørselsbevilling. Ja, fanden er det. Godt gørelse. Starter rute til s***. Fortsæt til flyet. Nej. Nej. Ingen hørte det. Nej. Slet. Jeg står som en, der lige har skidt i bukser, når der er ølbanken imellem benene. Det plejer jeg bare også at sige. Det plejer jeg bare at gøre. Okay. Ej. Åh, satan, mand. Land lige foran bilen. Kom du, der kan poppe den. Det plejer jeg. Din fucking idiot, Benson! Nej! Hvem er det, der ikke lukker efter bro? Nej! Hvad er det lige skyld? Nej! Op på rampen! Den, der ikke har cykelhjem på, bliver shadowbanet. Du har ikke cykelhjem på, bro. Jeg skal have mod! Jeg skal have mod! Ses fyr, du har det godt. Ses fyr. Skal få en skæns smackdown. Jeg er fucking god til en crossing der. Kan man ikke svare? Slå! Fortnite børn, det vil se brud. Fuck, man! Det er fandme. Skummelig. Det er bedre end dig til engelsk. Altså, jeg fik faktisk 4 i gymnasiel engelsk, så jeg tror faktisk meget tjovt, at vi er på samme niveau. Undskyld mig, men er der 2 små laktoseintolerante lortebørn, der sidder og sutter patmælk fra en kolmæssig... Jeg har slet ikke fundet nogen damer på Instagram seneste uge. Ej, det var så langt. Jeg var så stiv her i det hele sidste uge, så jeg er nok fuld på stykker. Men jeg kan ikke huske, hvem jeg har fulgt. Jeg synes lige, jeg gider over 160 følger, guys. Ved hvad, guys? Jeg kan fortælle jer så meget her. Der går 1 måned nu, og så får hun sit første nægespon. Hey, Fie Laursen, jeg synes, du er grim. Før var jeg tit træt og deprimeret, men så fik jeg... My god. My man. Han tager bare fat. My man! What the fuck? What? Jeg kvitter spillet, mand!
Hvorfor kan jeg ikke slå ham? Du fucking giv mig kamera ud igen!